så er det tid til lakseeventyr i Nordnorge. Vi starter i Alta og kører gennem Starbursdalens nationalpark, en meget, meget smuk nationalpark, over Olderfjord, som ligger ca. 125 km syd for Nordkap, så vi er langt nordpå. Derfra fortsætter vi til Lakselva. Lakselva, der skulle vi fiske på et beat, der hedder Soldatnes, og vi havde så også kort til andre områder, men primært Soldatnes. Vores camp ligger direkte ned til Lakselva, hvor vi overnattede direkte ved elven og kunne dermed fiske, ja, når det passede os, med 2 stænger, så det passede jo lige til Valdemar og jeg. Et perfekt beliggende sted for enhver løsfisker. Klokken er lige lidt over 6, og fiskeriet er i gang. Vi havde en rigtig dejlig dag i går, hvor vi ankom her til campen på Soldatnes, og var så heldige begge to, både Valdemar og jeg, og fange en grilse, en på 59 cm, og Valdemar så en flot grilse på cirka 65 cm. Men nu er fiskeriet i gang. Lad os se om storebroren, eller rettere sagt moren eller faren, har lyst til at hugge i dag. Så er der fisk. Så er der fisk. Det skal nok holde. Soldates leverer. Første dag. Så på svinget. Ja, lige starten af svingen. Ja, fedt. Jeg så den ikke lige der, men den var lige oppe. Der er en lille pølse. Den er der. Den er der. Jeg kan ikke se den fra solen her. Skal jeg tage den her? Tænker du? Det er en pæn grilse. Jeg skal lige have den lidt dybere ud her. Sådan der. Nej. Sådan der. Eppa. Sådan, mand. Tillykke. Så er der sådan en pølse. Ej, hvor er den flot. Ja. Ja. På den gamle flue. Den er fin. Tillykke. Hvad så, Valte? Grilse? Hvor tog den henne? Ja. Hvor er den af? Jeg har den lige op mod lyset. Tillykke, gamle drej.
Den er større end den anden. Det bliver ikke noget vand. Der er grillse her fra morgenstund. Jeg tror, jeg laver morgenmad, mand. Ja. Jeg tonset hele vejen ned fra den anden. Altså, jeg kaster sådan... når der blæser så meget, så kunne jeg ikke kaste lige over. Ja. Så jeg kaster sådan... Ja. Så tog den lige i svingen. Ja, fedt. Det er jo lidt, hvor strømmen tager det. Så man kan mærke, at strømmen tager fluen dernede. Ja. Det er nogenlunde samme sted, som du faktisk ja. Får en krise i der. Den er ikke helt vågnet nu, eller? Ja. Helt overgivet. Der er meget gode headshakes. Jeg har nettet med. Der er lidt i fanget. Ja, fedt. Så den er nok som fedt ud. Ja. Hvad fisker du med at fluge? Fisker med var det blå og gul eller noget? Ja, meget blå. Ja. Jeg tror faktisk, den er Michaels flue eller sådan. Men det er lidt ligesom... Nu var et hårdstykke. Sur. Det er godt. Ui. Ja. Vi kan bare komme op på land, så kan jeg sætte den, når den er klar. Hvad siger du? Ja. Det var ret langt ned. Ja? Ja. Fedt. Du tror ikke, den er større? Det kan godt være, at vi skal lidt efter den. Jeg tror, du skal på land her. Du kom på land herovre. Ja. Den er helt over i den anden måde nu. Den er større. Jeg tror måske, den er lidt større. Den var helt over i den anden side. Godt. Den var helt over på den anden bred. Ja. Du er helt backing. Nej. Den er ikke klar endnu. Øj, det er en stor laks det der. Det er en stor hanlaks. Ja. Det er det. Den er stor. Ja, det er den. Det er sjovt, at til at starte med at følge bare som en grill. Ja. Det er godt. Så vil du få den her ind mod mig.
Ja, det er fordi, den har sikkert set mig. Den har sikkert set mig. Det er en farvet, den er farvet. Den er gammel. Ja, den er gammel. Ja. Oj. Kan du rykke den overhovedet? Du behøver heller ikke lægge alt for meget pres på, den er ved at være der, tror jeg. Ja. Er der så rundstykke? Det er altså en stor fisk, det der. Det er rigtig stort. Jeg skal have kameraet til den, skal jeg ikke? Jo. Jeg løber efter det. Det var en stor, flot farvet hanlaks på 13 kilo og 103 cm. Okay. Jeg var klar. Tillykke. Hvor fanden, mand. Men det er sjovt, at man forventer, at man skal fange mere, når man fanger en fisk på første dagen. Når den i princippet lige så godt bare kunne have været på sidste dagen, den fisk. Og så forventer man ligesom, at man skal fange noget mere. Og det er jo slet ikke sikkert, at man fanger noget. Sådan er det vel at fiske laks. Det handler heldigvis ikke om at fange noget. Men om at have det sjovt. Men jeg plejer at have det sjovest, når jeg også fanger noget. Men jeg har det stadig sjovt. Heldigvis. Lige her omkring, jeg havde et hul i går. Giv det ikke bare havde været et hul. Der har været en 13 kilo laks på 103 cm i stedet. Det har været fedt. Den snuppede storfangeren. Og nu er det noget mere, når man kommer herud. Så skal man til at kaste langt. Og det kan jeg rigtig godt lide, når det går godt. Men når det ikke gør, så er det noget lort. Det bevæger sig sgu meget godt dernede. Den har løse hofter, den flue der. Kom nu lidt. Hej Malte. Lad den lige komme af med nogle kræfter. Det er vist ikke nogen grillse. Det er en flot, en god fisk.
Hvad? Nej, det er det ikke. Stopper den. Ja. Den er flot. Ui. Sådan er det. Hvad var det for en flue? Ja. Hvor stor? Den lille en? Ja. Det kunne være rigtig fint. Men det her det er også et fint sted at lande, når vi kommer dertil. Kan du få lidt line på den? Så er du kommet ned på siden af den. Nej, det er noget møg dernede. Ja, det er noget møg dernede. Ja. Og der er nemlig ikke så meget sted. Det duer. Så er man i live. Ja, flot den der. Kommer den mod dig, eller står den bare stille? Man kan mærke, at man er i live, så. Ja, men prøv at se, vent lidt og se, om vi kan få den opad. Det kan godt være. Få lægge noget pres på den. Ja. Der kommer bare en stor træ dernede. Er den fri? Jeg tror ikke, der ligger noget stort. Hvad? Jeg ved ikke, om der ligger noget store sten der. Det er bare som op på rundt med det eller Ja. Der står den der vel. det er sgu ikke så langt. Men... Det er bare, jeg kan ikke komme ret langt ud i vandet her. Nej, ja. Lad os se, hvad vi kan. Jeg gider den altså ikke, det der. Det kan godt være, at vi bare skal bruge det lidt dernede. Jamen, ellers så skal jeg prøve at komme bag ved den. Ja. Så den ligesom stresser den lidt, at jeg er hernede. Det er fint pres, du lægger på den. Jeg tror ikke mere end. Så det er ikke så dybt her. Hvad siger du? Vent lidt. Hvis du kan du få den herind?
Jeg er så gammel dreng. Et lokum. Ej, for den flot. Shit. Shit, mand. Okay, jeg skal lige flyve nu. Sådan. Okay. Men skal du have kamera? Ja, jeg har kamera. Hvis du løber væk til kamera. Du løber hurtigere end jeg gør. Jeg holder den i vandet. Den ligger godt der. Mand. En flot blank hundlaks direkte fra havet på 98 cm og 10 kg. Jeg er så gammel dreng. Hey. Ja, så er vi godt i gang med vores lakseeventyr her i Nord-Norge. 2 laks til hver. Det er vel ikke nogen dårlig begyndelse. Helt fantastiske fisk og helt fantastisk natur. Så se med i fortsættelsen af den her video, hvor vi fanger endnu flere laks. Vi ses.